Videotutorials nummer 2. Vi fortsætter med funktionen Extruded Base, Extruded Boss. Nogle lidt andre måder at gøre det på. Vi skal i det her afsnit kigge lidt på, hvordan man kan vælge at tegne Extruded Base og Extruded Boss fra forskellige sider af, som giver forskellige muligheder. Og jeg skal også prøve at vise, hvordan man bruger funktionen plan og kan tegne for plan inde i enstegning. Det første vi gør, det er, at jeg vil gå ind i funktionen Right Plane. Det jeg skal tegne nu, det er en sarv til de ben, vi tegnede i afsnit 1. Og vælger Right Plane over i mit Design Tree. Og herover sætter jeg i Normal Tool med det samme og vælger funktionen Sketch. Så går jeg ind og tegner. Og inde i midten af mit papir på mit tegnebord, der tegner jeg et lodret rektangel. Giver nogle dimensioner. Jeg vil gerne have, at det bliver 22 mm tykt, og jeg vil gerne have, at den bliver 45 mm høj. Det er en sarv til min taburet, og når jeg har gjort det, så vinger jeg sådan set af. Det her er ligesom vi plejer at gøre, så går jeg og siger Extruded Base. Inde i maskinen ligger der faktisk relativt avanceret regnmaskine. Jeg ved, at min taburet, den skal være 35 cm i grundmål. Og jeg ved, at mine ben de er 35 mm, det vil sige, at jeg skal trække 2 gange 35 mm fra, så kommer jeg ned på, at brystmålet mellem benene, den hedder 28 cm. Hvis jeg yderligere dividerer det ned med 2, så kommer jeg ned på, det halvdelen af distancen. Og det vælger jeg at udnytte, fordi jeg virkelig er lidt doven og ikke gider tegne så meget i min tegning, men vil vælge at bruge nogle funktioner, som giver mig nogle genveje. Så har jeg tegnet den første del af min sarv. Nu vil jeg sådan set gerne tegne en tab på. Nu vælger jeg at gå ud og markere den ende, hvor jeg godt vil tegne tabben på. Og her vælger jeg funktionen Sketch, går op i min View Orientation, og så vælger jeg direkte Normal Tool. Og så tegner jeg et rektangel. Det eneste jeg sikrer mig, det er rent faktisk, at de hakker i de der orange linjer, fordi så ved jeg, så sidder de fast i top og i bund, og så er det kun sideværelser, de skal målsættes. Jeg har desværre ikke noget 7 mm bord, som jo vil være det næsten det rigtige at bruge til det, men jeg har et 8 mm bord, så derfor så sætter jeg min tab til at blive 8 mm tyk. Og så ved jeg, at min distance derfra og dertil, den er 22 mm, og jeg ved, at cirka halvdelen, den vej fra, det må være 11 mm. Så når jeg nu vælger min Smart Dimension, så skal jeg altså den her til at placere tabben i midten, og det vil sige, at jeg kan tage mine 11 mm, som var halvdelen af min tykkelse, og så kan jeg trække halvdelen af tabbens tykkelse fra, den er 4 mm. Så ender jeg på 7 mm, og så placerer jeg den simpelthen tabben i midten. Så har jeg sat min tab i midten, og nu kan jeg så vælge Extruded Base. Der skal være en styretab på, så derfor så skal den ikke være så lang, den skal kun være 10 mm, det er sådan længden af min styretab. Og ja, nu glemte jeg lige at vise en funktion. Jeg går lige tilbage og viser min feature. Det er ret vigtigt, at man sikrer sig, at den er vinget af her i Merge Solid. Hvis det ikke man gør det, og man i stedet for lukker af, så får man lavet om til 2 forskellige enheder, og det er jo ikke det, vi ønsker. I virkeligheden så er det jo en tab, som er skåret i samme stykke træ, så derfor vil vi gerne have, at den også ser ud som om, at den er skåret i træet. Derfor vælger jeg lige at gå ind og vinge den af i Merge Solid. Når jeg har gjort det, så laver den det om til et stykke. Så mangler jeg sådan set kun lige, fordi jeg skal jo have den sidste del af tabben med, og den vil jeg så gerne tegne på den her plan. Og igen vælger jeg Sketch, og jeg vælger funktionen Normal Tool. Og nu går jeg så ind og tegner, og sikrer mig, at jeg får fat de steder, hvor jeg gerne vil have til at snappe. Det eneste sted, jeg ikke kender min mål nu, det er faktisk her imellem. Og den vil jeg gerne have sat til 6 mm, så får jeg min tab. Vi ser nu, skifter den også hernede, nu blev den lavet om til Fully Defined. Ja, så er den sådan set tegnet.
Jeg lukker af, jeg går ud og vælger min feature, jeg går ud og vælger Extruded Base Boss, og i alt så vil jeg gerne have, at min tab bliver 25 mm lang, så derfor så skal jeg jo sådan set bare ind og tegne den her 15 mm længere, ikke 150 men 15 mm længere, og sikre mig den vinge af i Merge Solids. Så er jeg tegnet et savstykke med styrtab. Vi ved jo godt, at når nu at den kommer ind i benet, så skal den jo oftest mødes med en gæring heroppe for at få de to tapper til at falde på plads. Og derfor så vælger jeg med det samme at skære den gæring. Ja, det kræver lige en lille forklaring. Det er, når man nu gerne vil tegne en gæring ind her i og have den tegnet med det samme, så er det faktisk meget rart, at man kan gå ud og vælge den plan, man gerne skal arbejde på. Så her vælger jeg igen at højre klik og gå ind og klikke på funktionen Sketch. Og igen sætter jeg den bare ind til Normal 2, så har jeg den der. Så kan jeg gå op og vælge stregværktøjet. Og så er der faktisk en funktion i programmet, som gør det enormt nemt at arbejde med. Jeg kan faktisk ved bare at køre henover her, så får jeg lige pludselig markeret i de små sorte tal, at nu har jeg ramt 45 grader på min streg, og så er det egentlig bare at tegne op. Så kan jeg lukke af, vælge funktionen Extrude Cut, og så kan jeg gå ud og sige, at den skal så skære hele vejen igennem. Jeg kommer meget mere tilbage til, hvad Extrude Cut også kan lave, men nu har jeg så skåret gæringen i min tab. Så er det der med, at jeg rent faktisk, det her var jo ikke den fulde længde, den har jo lidt mere længde, så derfor så skal jeg jo sådan set have lavet den færdig, og det gør jeg ved at bruge funktionen Mirror, hvor jeg kan spejle det hen i. Og nu vil jeg gerne, det første den spørger mig om herovre, det er, at den beder mig om at vælge en flade, et plan eller andet, hvor jeg kan spejle omkring. Jeg vil gerne spejle omkring den flade, og så går jeg ned og finder den, der hedder Bodies to Mirror, og lad den være det, jeg spejler. I stedet for, hvis jeg kun vælger Features, så får jeg kun enkeltdel frem. Faces, så får jeg kun flader, mens hvis jeg vælger Bodies, så får jeg helt solider spejlet. Og det er jo egentlig det, jeg gerne vil. Igen, Merge Solid, det her skal jo blive til et stykke, så derfor så skal den være vinget af der. Hvis ikke den blev det, så vil jeg igen få 2 stykker ud af den. Så er den færdig. Så ligger den sammen. Og den kan vi jo gemme som den kan vi gemme som så what? Så gemmer vi den. Ja. Tutorial nummer 2. Funktionen Extruded Boss Base og en lille bitte smule omkring Extrude Cut.